Pressure plates. Det er på tide. Nu behøver jeg ikke selv at åbne døren. Skal man den vej, eller... Nej, måske ikke en god idé. Måske skal jeg bare... Ej, jeg ved sgu ikke... Nej! Endelig tid til at slappe lidt af. Endelig en afslappende dag her igen. Hey, hvad fanden er du? Hey, hvad laver du? Hvad har du gang i? Hey, kom tilbage! Endelig hjem og få et dejligt bad. Dejligt varmt bad efter at have været i den beskidte. Tager lige hjelmen af. Ja, så venter vi bare på vandet kommer. Det bliver rigtig dejligt når alt. Et dejligt varmt bad. Det der det ser vist alt for varmt ud. Hjælp mig. Hey, du der! Ja. Vi har nogle diamonds. Ja, tak. Diamonds. Det vil gerne have. Hvorfor gjorde du det? Lad være! Endelig har jeg fået fuld diamond armor. Nu er jeg klar til at kæmpe. Hey, du der! Ja? Du har diamond igen. Igen? Hvad mener du? Okay. Ja, det vil jeg da gerne. Ja. Hvad skal jeg med det? Skal jeg bare selv hen? Ja. Okay! Nej, det gjorde du bare ikke. Bøsrum! Nej, hævn over dig! Fedt. Mit armor kan holde til det. Nice. Det er jo mega fedt. Pis. Det er jo skidt. Hello. Sí. Mi amor, ella murió. Sí, doña Gladys murió, gracias a Dios, a los 90 años. Una pulmonía que cogió en el hospital. Se cayó y lamentablemente, como todo viejito, se lastimó la cadera. La operaron, sale bien, pero la estadía no le favoreció en el hospital. Sí. Hvor kan det være perfekte sted at mine? Det er perfekt. Oh my god! Tu esposo. Ria ligger. Nej. Ikke lave. Nej! Pues doña Gladys murió en marzo 9, pero de 2000, en el 2011.
Hola a todos, hizo feliz. Hola Bob, respondió el perro. Hoy encendió la foca.